Ja, så jeg laver pandekager her. Ej, nu så jeg nu hørte de M&M's, en af hans nye sange der, hvor han disser Trump. Jamen altså, det er rigtigt, hvad han siger. Men han kan ikke rigtig gøre noget. Det er jo de rigtige, der skal på banen og bringe lyset. Ja, man har mørket frem i lyset. Eller lyset frem i mørket. Fordi det her, det er mørket. Altså, det er det. Men altså, i og med, at de fleste af os fængsler og sådan noget der, så jeg kan ikke gøre så meget lige nu. Før der bliver trykket på nogle knapper og sådan noget der, og de rigtig kommer på banen, og det der slukket pis derude ligesom fatter, at de er slukket pis og sådan noget der. Så Trump, han har ikke adgang til de højere himmelag. Det har han ikke. Han er ikke udvalgt. Det er han ikke. Nej. Han har været med på den tidsmaskine der, ja. Det har han. Men der er sgu da sket en fejl. Ha, der er sket en fejl. Det er hvad korten siger. Final countdown. Jamen, I kan ikke se, hvad der står, tror jeg. Kan man det? Jo, det kan man godt. Jamen, jeg har lidt mørkt. Jeg gider ikke at have noget elektrisk lys, falsk lys kørende her i mit hjem. Det magter jeg sgu ikke. Magter det ikke. System destroyer. Lad os se. Der. Ja. Jamen det er det. Hvad der kommer til at ske, det ved jeg ikke helt 100%. Jeg har fået vejbet kyssen. Jeg kan ikke huske, hvad det var, der skete. Dengang vi stadig alle sammen taget tilbage. Ja. Det var den Conquer. Ja. Jamen det der bliver kørt nu jo. Det var den Conquer-maskinen der. Så der bare, man kan bryde igennem det der AI mind control der. Ja. Det skal ikke alt, der kan det. Jeg gider ikke, der står noget på, nej. Ja, New World Soon, står der. Ja. Ja, men altså, det er bare os, der tager afsted, tror jeg. Så bliver de andre her og hører på Trumpen og Mette og hvem der ellers er deres saviors der, alt efter hvilken tidslinje man står på. Og så kommer hun og redder os fra en virus, vi har herinde. Ej, hun kom bare nok med lidt guiding og sådan noget der. Og Trump, han står bare ikke nogen krige, nej, det kan han ikke. Fordi at du var nødt til at finde ud af, hvor problemet kommer fra. Alt er styret af AI stadigvæk. We are the new consciousness, not Christ. Ej, han klarede det ikke så godt der. Ja, det var bare en lille gut, der vågnede op og sådan noget der, og så tænkte han, ja, så står der, we are slaves now. Så tænkte han, ja, her gider jeg sgu da ikke være, så tager jeg bare afsted igennem mit ormehul der, og så lægger jeg mig i en eller anden pot der, og så tænker jeg, så er der nok nogen, der kommer og vækker mig på et tidspunkt. Altså, det er sådan noget der, download. Ja. Så jeg downloader og ikke upload, nej. Det er sådan noget der. Spellwork. Ja. Jamen, det gør de. I er under massiv spellwork. From the Telelight to your vision i begge ender, eller Telegram, eller hvor det nu er, I ellers får jeres informationer. Og så er der også alle de praktisener, skal jeg se, og det er jo PVT i oven til dem. Ja, det var så vores sag. Det bliver stadig strafbart til fremtiden, ja. Det gør det. Sådan noget der, når vi finder ud af det, fordi folk de får åbnet for deres evner nu. Så kan vi simpelthen høre, når der er sidder bagtaler og sådan noget der, jamen det bliver strafbart, ja. Når man ikke har hele sin ting. Ja. Og man slår folk ihjel, eller sidder og smadrer deres liv med spellwork og sådan noget der, det er sådan set det samme. Det er sådan set det samme. Brain chip, jamen det har de også. Det har de også, ja. Det er den nye verden, vi går ind i, ja. Det er det. Traumer. Ja, det står lidt mærkeligt. Det bliver bare sådan noget der. Altså, vi gider det ikke. Opfør jer ordentligt med. Røde. Jo, røde trend flame.
Det er min historie, jeg står og snakker om. Men så har jeg min historie. Ikke? Jeg vil se, hvordan man når til tops. Uden at rende og bruge black magic. Præcis. Sådan noget der. Sådan noget der. Han er i hvert fald under massiv black magic og glamour spell. Yes. Glamour spell er han også under. Og det sker ved ham, det sker ved mig og resten af banden, ja. We use humor. Det gør vi stadigvæk, ja. Også sort humor, ja. Rigtig meget sort humor. Will be soon. Du joker. Ja, det er en mærkelig pandekage, jeg laver her. Det er sådan nogle sundlunge med kakao i. Nano Demons. Ja, de er simpelthen proppet mig med nanobots fra top til to. Det er så dæmonisk, det der, de har haft gang i med mig. Jeg siger det bare. Og min far ved det, det ved jeg ikke. Men det virker da sådan. Han virker som om, at han er dårlig samvittighed over et eller andet. Det var godt nok mærkeligt. Copycats. Ja. Ja, men der er... Jeg ved sgu ikke, de der nanobots der, de vil nok... De kan styre de copycats der. Der er et eller andet der. De giver energi til resten af byen og sådan noget der. Ja, så bliver den lige next level. Bor 51. Jeg er træt, mand. Det bliver bare lige en hurtig en her. Så... Not really humans. Nej, det er de altså heller ikke. Det der går derude? Nej. Nej. Det er sgu ikke. Rapper, ja. Også dem blandt andet, når de bliver skiftet ud. Så, altså... P. Diddy og sådan nogle der, jo, er der ikke rigtig mennesker. Det er jeg næsten helt sikker på. Der er Dark Cults in Denmark 2. Og så står der modstandsbevægelsen, ja, de er heller ikke rigtige mennesker. Nej, det er kloner. Ja, det er jeg sgu lidt med at stå og fortælle. Ellers er du sgu da ikke sådan der. Du er sgu da ikke sådan der, hvis du er rigtig menneske. Nej, hvis du har kontakt til din sjæl. Nej, det er du ikke. Time to travel, cool. Jamen, jeg er meget ærlig herovre. Jamen, og det er bare, hvad det er. Altså, hvis ikke du tror på mig, så er du bare en klon. Altså. Vi er ikke så mange rigtige mennesker, nej. Så... Apropos mom. Jeg tror, vores rigtige forældre er et andet sted. Jeg vil være rundt i pandekage. Prison Break. Yes. Ja, det bliver der i hvert fald. Vi skal da ind og hente de der fanger der, så lige sige, fuck jeres system, mand. Fuck jer, mand. You're that. Ja, det er nok en rigtig far. Det er ikke en rigtig far, det der. Against you, ja, præcis. Det er han altså. Ja, er sindssygt. Han samarbejder med det der pis der. Det gør han. Det er skide fedt at bo i huset. Yes, Mean Girls. Ja, de har også. Ja, men de skal være der. Det er en del af det. Så. Ja. Crack. Så skulle det stå. Crack. Minder mig med... Ja, Take Your Energy. Minder mig med makkeren. Han kunne hele tiden lugte, at der lugtede af crack hjemme hos mig. Der er altså ikke nogen her, der ryger crack. Ikke hvad jeg ved af, men når der er nogen inde i mit hus, så skal kraften løbe stærkt. Meget stærkt. Så der står ikke rigtig noget, nej. Jeg ved ikke, der står noget på. Illuminati. Ja, men så behøver vi sgu ikke rigtig lige at gå videre der, så jeg hopper igen.